Jamen det man lærer, det er, de lærer nogle nye tricks. Dem der er her i dag på kurset, de har noget erfaring i forvejen. Så mit princip er, at jeg vil ikke spilde min tid eller deres tid på noget, de ved. Så jeg starter morgenen med at spørge dem ad, hvor det er de henne, hvad er deres niveau. Og så starter vi op, får dem ud at arbejde. Når de er ude at arbejde, så kan jeg se, om det de har sagt, om det passer. Og så justerer jeg det ind, så så har jeg en hel gruppe her, men jeg lærer alle sammen noget specifikt til dem, som jeg kan se, det kan hjælpe dem. Grunden til, at jeg gør det på den måde, det er fordi, at jeg har lavet mange træninger i mange år, og mange gange har det været et fast pensum, man skulle igennem. Og så har jeg mistet måske 3 eller 4 ud af 12, fordi de vidste ikke, hvad jeg talte om. Så er det bedre, at jeg tager og starter op og arbejder ud fra hver enkelt person. Og det kan man også se nu, der er aktivitet overalt. Mange andre træninger er nogle få, der arbejder, og en masse, der kigger. Og det vil jeg ikke. Alle skal være i gang. Og jeg prøver at stresse dem lidt med at tage noget, gøre noget. Fordi vi skal fylde skraldespanden. Jo mere der er i vores skraldespand om aftenen, jo mere har de lært. Affald er lærdom.